Velkommen børn til Smikes kunstnerkøkken, hvor vi i dag skal koge noget, der hedder rubenskil. Og til at koge rubenskil, så skal vi bruge det her udmærkede stof, der hedder sort olie. Lille tegn, og det betyder, at børn må ikke drikke eller spise det. Det skal vi koge sammen med noget... det var sgu da godt, det ikke var det. Det er cellulosefortynder. Det skal man vist ikke koge. Så går det da helt galt. Det skal man koge sammen med fransk terpentin. Vi har lidt her. Og så skal vi koge det sammen med noget valnødolie. Og vi havde ikke helt nok valnødolie, så Thea bag kameraet, vi har været ude og købe lidt ekstra valnødolie i Superbrugsen. Og så noget gummimastiks. Og det skal vi have ned i en lille gryde og koge. Grunden til, at vi gerne vil lave rubenskil, det er, og det er jo en opskrift, Rubens fandt på, det er et trixotropt malemiddel. Og det vil sige, at i gamle dage, så kunne man jo for eksempel gøre det, når man lavede lasurmaleri. Så kunne man lige dyppe penslen ned i noget rubenskil eller noget farve, og så kunne man lige slaske farven på og beholde de præcise penselstrøg. Fordi i det øjeblik, at penslen slap, så var der jo ikke mekanisk påvirkning, og så var det ikke længere flydende. På den måde kunne man for eksempel male hår, så det så virkelig detaljeret ud. Nå, vi starter med den her gryde her. Nu er det ret afgørende, at man ikke falder i søvn, mens man laver det her, fordi det er jo lidt giftigt, og man bare koger terpentin. Hvis man har tendens til at falde i søvn, så skal man tage nogle af dem her, før man laver rubenskil. Det er Ritalin, og det er opfundet så, at kunstnere ikke falder i søvn, mens de arbejder. Bagefter så skal vi have dem ned i dem her. Meget smart. Det, jeg talte om før med, at sort olie kan ændre arveegenskaberne, arveanlæggene og give fosterskader. Det er derfor, at hvis man har fået lavet de børn, man skal, det er et godt tidspunkt at lave rubenskil. Og hvis man er lige ved at lave børn, og man er kvinde, så skal man måske overveje ikke at lave rubenskil. Eller så skal man få nogle andre til det. Så skal man spørge sin bedste ven, om sin bedste ven vil lave noget rubenskil. Det er mærkeligt, at jeg ryster den. Om lidt, så hælder jeg noget sort olie på den her tatovering, hvor der står, at min ekskone er dejlig, og så vil det ætse det hele væk, og så er den tatovering slut. Begynder der at lugte lidt. Godt. Termometer, så jeg kan se, når jeg rammer de 120 grader. Stik, valnød, 200 valnød. Og det, man kan få i Superbrugsen, er lige så godt som det, man kan få hos kunstnerfarveforhandlerne, som er endnu dyrere. $250. TV-køkken. Og nu er det eneste med den her franske terpentin, det er, at den er en anelse farvet, fordi jeg har renset pensler i den, og det skal man jo ikke, når man skal bruge den til det her, men vi kunne ikke finde noget frisk nogen steder. 30. Sådan der.
Og så er det, man skal røre rundt imens. Rubenskæl er afgørende, hvis man for eksempel vil lave det lavdelte maleri, det lavdelte klassiske oliemaleri, hvor man bygger op lag på lag på lag, og så hvis man for eksempel laver himmel, så skifter man mellem en anelse varmere og en anelse koldere lag, så man får den her dybde i det. Det er ikke særlig mange, der arbejder med det lavdelte maleri længere. De fleste maler pastos og oven i købet med akryl. Det der er med akryl, det er, at det er meget hårdere, mindre smidigt end oliefarver. Grunden til, at de fleste sværger til eller arbejder med akryl, det er, fordi der er sådan en forestilling, en myte om, at hvis man arbejder med oliefarver, så skal man bruge terpentin til at opløse med. Og det passer ikke. Man behøver overhovedet ikke at bruge terpentin. Man kan sagtens lave alle processer i et oliemaleri uden overhovedet at bruge terpentin. Det man så bare kan bruge, det er noget linolie, noget valnøddeolie, noget avocadoolie, noget kokosolie, hvad som helst olie, nær sagt. Man behøver ikke terpentin. Nu er vi oppe på 88 grader, og vi rører rundt. Når jeg skulle også have den her på, også fordi at vi skal jo ikke lære børnene noget forkert.